Her ser vi gitterligningen. Gitterligningen den beskriver vinklen mellem spredningen af ordnerne, når vi sender for eksempel en laserstråle gennem et gitter. Ligningen den kan beskrives ved sinus til phi ente lig med n gange lambda over d. D i den her ligning, det er afstanden mellem to nabospalter, og den kaldes gitterkonstanten. Gitterkonstanten bliver ofte opgivet, når man skal lave et forsøg, hvor du sender en laserstråle gennem et gitter. Tallet n, det er ordenen. Så for eksempel hvis vi har sinus til phi 1, så har vi sinus, eller vinklen fra 0. orden til 1. orden. Gitterligningen kan også skrives som n, altså orden, gange lambda, som er bølgelængden, er lig d, som vores gitterkonstant, gange sinus til phi. Kort om refleksion vil jeg bare nævne, at hvis man sender en lysbølge mod en blank overflade, lad os sige, vi tager et spejl, vil bølgerne eller lysstrålen blive afbøjet med den samme vinkel, som den blev skudt ind på fladen. Som I kan se på billedet, så står der angle of incidence og angle of reflection. Angle of incidence, det er den vinkel, du sender strålen ned med. Og angle of reflection, det er den vinkel, du har efter strålen er blevet reflekteret. Der står imellem på den røde streg, at der er equals, det vil sige, at vi har to lige vinkler. Og det er sådan, den fungerer på for eksempel et spejl. Det er sådan, lyset vil reagere. Denne opførsel af lyset kan godt ændre sig alt efter hvilken overflade det er, vi skyder lyset ind på, og hvilken overflade den bliver reflekteret på. Når vi snakker om brydning, så snakker vi om, at en lysstråle eller bølge bevæger sig fra et medium til et andet. Og det er der sker en brydning. Det kalder man også refraktion. Brydningen den sker for eksempel, hvis du sender 3 laserstråler, som man ser på billedet, bliver sendt mod en vandoverflade. Som man kan se, ændrer vinklen sig fra det tidspunkt, den rammer vandoverfladen. Grunden til, at strålen falder, det er, at lyset bevæger sig langsommere i vand. Så er det selvfølgelig naturligt, at hvis hastigheden bliver sænket, så vil du have en mere nedadgående hældning. Men lad os sige, at den blå og den grønne stråle var parallelle, så vil afstanden mellem strålerne, mellem de to stråler, den blå og den grønne, det vil blive forøget, når strålerne rammer overfladen, vandoverfladen. Årsagen til det her, det er, at den blå stråle bliver afbøjet senere, end den grønne stråle gør. Og derfor vil den blå stråle have en højere hastighed end den grønne i det lille stykke tid, inden den rammer vandoverfladen. Derfor når den altså længere, inden den bliver afbøjet. Og derfor vil der være en forøget afstand mellem de to stråler, der bliver sendt ned. Det er ikke så tydeligt på billedet. Hvad der også kan udledes af det billede her, det er, at du kan se, når strålerne rammer vandoverfladen, det er svært at se med den blå, men når strålerne, den røde og den grønne, lad os udgangspunkt dem, de rammer vandoverfladen, så vil der også ske en vis refleksion. Der er ikke sat vinkler på refleksionen her, om den er ens. Umiddelbart så ser den ikke ens ud, at den har en lige stor vinkel, som vi så på det tidligere billede med et spejl. Men der er et klassisk eksempel på, at lysets refleksion, den opfører sig anderledes alt efter hvilket medium det bliver reflekteret af. I den her sammenhæng, der vil vi lave et forsøg, hvor at vi vil beregne vinklen, der er mellem de forskellige ordner fra gitteret, og bestemme bølgelængden af den anvendte laserstråle, som er for os ukendt. Det vi skal bruge for at beregne vinklen mellem gitteret og ordnerne, er en ligning, der hedder tangens til phi n. Og tangens til phi n er lig afstanden fra gitteret til fladen, divideret med afstanden fra 0. orden til nth orden. Altså, det kan være 1., 2., 3., 4., 5. orden, og så videre.
Det vi ellers skal bruge for at beregne vinklen, eller for at beregne, kan man sige, bølgelængden af laserstrålen, det er vores gitterligning. Når vi har regnet tangents til phi ud, tager vi den inverse funktion for at finde phi, for at finde vinklen simpelthen. Når vi har fundet phi, så sætter vi det ind i vores gitterligning, alle vores konstanter. Og der får vi så, at vi har n, lad os sige, at det er anden orden, så har vi 2 gange lambda, som vi ikke kender, lige d, som er vores gitterkonstant, gange sinus til den vinkel, vi fandt med tangensformlen. Og så isolerer man lambda, og derefter så har man så sit resultat af, med hvilken bølgelængde laseren har at gå igennem gitteret med. Materialerne vi skal bruge, det er simpelthen en laserstråle, et gitter med spalteåbninger, kan man sige, og så skal vi bruge en hvid flade eller en mørk flade, hvor vi kan se lyset, eller lyspletterne ramme på bagved, så vi kan måle ordnerne. Så derfor skal vi bruge en lineal, målebånd eller andet materiale til at måle med, en lommeregner selvfølgelig, og så er det bare at gå i gang. For lige kort at opsummere vores fokuspunkter, så har vi de generelle bølgeegenskaber, som var længdebølgerne og tværbølgerne, hvor vi har defineret, hvad en lysbølge er. Derefter har vi kigget på diffraktion og interferens, hvor interferensen, det er der, hvor de to, eller den bølge du sender igennem en dobbeltspalte, der bliver så skabt 2 nye bølger, som vil interferere. Konstruktiv interferens vil skabe vores ordener, vores prikker på papiret i forsøget, som vi kan måle ud til, når vi skal have vores resultater. Diffraktionen, det er simpelthen det, der sker, når vi sender dem igennem gitteret, det er, at det bliver spredt som 2 individuelle bølger. Og lys kan man op på gitter, det har vi jo kigget på. Vi har kigget på gitterligningen, hvordan bølgelængden hænger sammen med orden og vinklerne mellem ordenene. Så vi kigger på refleksion og brydning, hvordan lys bliver reflekteret på forskellige overflader. Så har vi kigget på brydningen, hvor vi kan se, at vand, for eksempel, hvis vi sender en laserstråle igennem vand, så vil hastigheden være lavere for lyset gennem vandet, og derfor vil vi have en stejlere hældning altså under vandet. Så har vi kigget på forsøget, hvor vi har brugt alt det her som teori, så vi ved, hvorfor ordenerne kommer. At det er simpelthen konstruktiv interferens, vi ser i de ordener. Og så har vi regnet bølgelængden ud derfra, eller det kan man gøre, det gjorde vi ikke. Som jo så er formålet med forsøget. Der er ikke noget eksempel her, men det kan man selv lægge og lege med, hvis man har eventuelt har et gitter og en laserstråle, og der ikke er opgivet bølgelængden på laseren. Her til sidst vil jeg bare sige tak for opmærksomheden, og jeg håber, at I fik noget ud af det, og at det gav en bedre forståelse af, hvordan lys opfører sig i forskellige medier, hvordan man kan bruge gitterligningen, hvordan lys opfører sig igennem en spalte med diffraktion og interferens, og så noget refleksion og brydning. Så jeg håber, I fik styr på det. Tak for nu.